Sådan. Hej igen. Stiger lige af hesten her, som man siger. Ud til. Nu kom solen nemlig på min side. Det er dejligt med at få lidt varme. Hvordan har vi det i landet her? Og kan vi klare den? Eller er vi ved at blive rendt over enden af tossede politiske forslag, bestemmelser og lov, som bare tager vores rettigheder fra hinanden? Eller er vi ved at være rustet nok til at sige fra og sige, at det går ikke længere det her? Og vi gider heller ikke, at der er forskelsbehandling på midler, hverken socialt eller boligmæssigt, fordi at det skaber bare endnu mere splid, og det er det, man er interesseret i. Det er bare at skabe splid mellem befolkningen, mellem regioner og landsdele. Og det kommer man altså ingen vejen med. Det har vi ligesom oplevet i alt for lang tid. Så er vi rustet nok. Og kan vi gøre noget ved det? Eller er 2015 et år, som stadigvæk er sådan lidt tøvende og der sker lidt, men der sker ikke tilstrækkeligt. Og en af grundene til det, det er fordi, at over i UK, hvis man kan sige det sådan, over i England, der er de begyndt at få problemer med deres helseprodukter. Og vi ved jo allerede, at der er en del problemer herhjemme. Og det er jo grundet det her EU. Så det bliver strammere og strammere og strammere. Og det kan godt være, at Netto er et fint sted at handle ind i for de fleste ting, men hold kæft, de sælger også meget lort. Det er jo ikke nogen helsebutik som sådan. Jeg kan mærke, at jeg skal lige tænke lidt mere over og lige undersøge nogle flere ting. Så vender jeg tilbage. Tak her for en dejlig solskinsrig torsdag. Til jer der alle derude, hold jer munter, hold jer varme. Vær gode ved hinanden. Pas på jer.